Hej, vi er i denne webinarserie om nye metoder kommet til den sidste delen, beslutningsprocessen og beslutningsforum. Mit navn er Michael Vester, og jeg er medicinsk rådgiver i sekretariatet for nye metoder. Jeg har delt præsentationen op i 4 dele: beslutningsprocessen, prioriteringskriterierne, andre principper og føringer og samlet vurdering. Fra metodevurdering og prisnotat til beslutning. Baseret på metodevurdering og prisnotat og eventuelle indspil fra fagmiljø, patienter eller andre, sammenstiller fagdirektørsekretariatet en SOC, som kvalitetssikres hos aktørerne i systemet, før den sendes til de regionale fagdirektører for deres anbefaling til beslutning og endelig godkending. SOC'erne, som er godkendt af fagdirektørerne for beslutning, forberedes derefter for beslutningsforum. Agenda og enkeltsOC'erne forberedes i samråd med leder af beslutningsforum. I beslutningsforummøderne deltager flere, som har bidraget i SOCs-forberedelserne, samt 2 brugerrepræsentanter og observatører fra Helsedirektoratet. Det er de 4 administrerende direktører fra de regionale helseforetag, som har beslutningsmyndigheden. Prioriteringskriterierne. En grundlæggende udfordring i helsevæsenet er, at mulighederne og ønskerne overstiger ressourcerne. Vi kan derfor ikke vælge, om det skal prioriteres. Prioriteringerne sker uanset, hvilke intentioner vi har. Men vi kan vælge, hvilke værdigrundlag og hvilke principper, som skal lægges til grund for de beslutninger, vi tager. Uden tydelige principper for prioritering vil fordelingen af helse- og omsorgstjenester blive mere tilfældig. Dette her er taget fra prioriteringsmeldingen. Beslutninger i nye metoder må gøres inden for de til enhver tid gældende rammer, som Stortinget fastsætter i de årlige budgetter til de regionale helseforetag. Det vil sige, når nogen får mere, må nogle andre få mindre, som også er grunden til, at tiltag vurderes op mod alternativkostnaden, altså nytten for andre patienter, som vi kunne have beholdt eller fået for de samme penge. Tiltag i hele helse- og omsorgstjenesten skal vurderes ud fra 3 prioriteringskriterier: nyttekriteriet, ressourcekriteriet og alvorlighedskriteriet. Nyttekriteriet og alvorlighedskriteriet er beskrevet til brug på klinisk niveau og i en kvantitativ form til brug i vurderinger på gruppeniveau. Eftersom nye metoder kun tager beslutninger på gruppeniveau, er det kun det, jeg omtaler i det videre. Nyttekriteriet. Med nytte forstås antal ekstra gode leveår, som følger af et tiltag eller en ny metode. Et tiltags prioritet øger i tråd med den forventede nytten af tiltaget. Nytte måles som gode leveår, som er det samme som QALYS eller kvalitetsjusterede leveår. Ressourcekriteriet. Et tiltags prioritet øger, desto mindre ressourcer det lægger beslag på og måles i norske kroner. Alvorlighedskriteriet. Et tiltags prioritet øger i tråd med alvorligheden af tilstanden eller sygdommen. Alvorlighed kvantificeres gennem at måle, hvor mange gode fremtidige leveår, som tabes ved fravær af tiltaget, som vurderes. Det vil sige absolut prognosetop, ofte forkortet til APT. Prioriteringskriterierne vurderes samlet og balanceres mod hverandre. Jo mere alvorlig en tilstand er, eller jo større nytte et tiltag har, jo større ressourcebrug kan accepteres. Kostnaden for et nyt lægemiddel vurderes op mod alternativkostnaden. Det vil sige nytten andre patienter går glip af, fordi
pengene kun kan bruges én gang. Kostnaderne ved det, vi gør, kan også ses på som værdien af vores bedste alternativ, som vi da ikke får. Det beregnes en kostnad-effektbrøk, altså forholdet mellem helsegevinsten ved det nye tiltag eller nye metode, sammenlignet med dagens standardbehandling, og tilsvarende merkostnad. Det vurderes så op mod alternativkostnaden. Vort estimat på alternativkostnad bygger på et arbejde fra Claxton og Co. i England, som er tilpasset norske forhold, og det lægges til grund for prioriteringsbeslutninger på gruppeniveau i Norge. Anslaget er på 275.000 norske kroner per gode leveår for norsk helsetjeneste. Kostnad-effektbrøken vægtes op mod sygdommens alvorlighed, angivet som absolut prognosetab. For at blive taget i brug skal et tiltag tilføre mere helsenytte per krone, justeret for alvorlighed, end tiltaget fortrænger. Figuren her er en illustration, som baserer sig på Magnussen-gruppens forslag til betalingsvillighed, justeret for alvorlighed. Tankegangen bag er, at samfundet er villig til at betale 3 gange så mye for et godt leveår for de alvorligste tilstande. Dette her, som vi ser, ligger tæt op af, hvordan det praktiseres, men de anvendte grænser for betalingsvillighed er som kendt ikke offentlige. Baseret på metodevurderinger skal skønsmæssige vurderinger indgå i en total vurdering af tiltag. Det er særligt knyttet til kvalitet og usikkerhed ved dokumentationen og budgetkonsekvenser. Stor usikkerhed knyttet til dokumentation og beregningsmetoder og eller store budgetkonsekvenser skal alt andet likt give lavere prioritet, det vil sige lavere betalingsvillighed. Helsegevinsten ved det nye tiltag må overstige den totale helsegevinsten, som går tabt, altså værdien af det bedste, som fortrænges. Vi kan også i nogle tilfælde få den situation, at et enkelt tiltag kan føre til uforholdsmæssigt store andele af ressourcerne går til en enkelt behandling, som vi har et eksempler på. For eksempel har ledere af Beslutningsforum på et tidspunkt udtalt, at udgifterne til en metode tilsvarede budgettet til et mellemstort norsk sygehus. Altså noget, som får betydelige konsekvenser for helseforetagenes drift. Det er værd at mærke sig, at skønsmæssige vurderinger i udgangspunktet angår forhold, som efter myndighedernes syn legitimerer en reduceret betalingsvillighed. Vi har en ordning i Norge for særskilt små patientgrupper med svært alvorlig tilstand. Ved vurdering af tiltag rettet mod særskilt små patientgrupper med svært alvorlig tilstand, eksempelvis barn med medfødte genetiske sygdomme, der det ofte ikke findes god dokumentation af nytten, kan der accepteres højere ressourcebrug end for andre tiltag. Der er etableret 3 vejledende kriterier, som alle må være tilfredsstillet for at en metode kan kvalificere til ordningen for særskilt små patientgrupper med svært alvorlig sygdom. Det skal være en særskilt liten patientgruppe, og det vil sige cirka mindre end 1 patient per 100.000 på verdensplan, og mindre end 50 patienter i Norge i det, der hedder steady state prevalence, altså når alle forventede patienter får behandling. Nummer 2 kriterie er, at tilstanden skal være svært alvorlig, og det vil sige, at alvorlighedsgraden målt som absolut prognosetab skal være minimum 30 gode leveår. Og det 3. kriterie er, at der skal være stor forventet nytte af metoden. Vi har vanligvis i andre tilfælde ingen nedre grænse for nytte, men
for at udløse ekstra høj betalingsvillighed, har vi sat en vejledende grænse på minimum en gevinst på 2 gode leveår ved brug af metoden sammenlignet med standardbehandling. I tillæg til føringerne i prioriteringsmeldingen vil jeg også nævne principperne, som er lagt til grund i fælles styresok om nye metoder i de regionale helseforetag. Oprindeligt fra 2014, men opdateret i 2017 efter prioriteringsmeldingen. Ligebehandling på tværs af metoder og patientgrupper. Accepteres et nyt og højere niveau for ressourcebrug i forhold til nytte, det vil sige lavere kostnadseffektivitet ved indføring af en ny metode for en patientgruppe, skal i princippet denne nye og højere betalingsvillighed også lægges til grund for alle andre nye metoder, der i fremtiden er aktuelt at indføre i specialisthelsetjenesten. Det er det, ligeværdighed blandt andet betyder i praksis, og som gør, at beslutningstagerne ikke kan i gåseøjne strække sig i enkeltsokker. Alder og alvorlighed. Alder er, som det også er sagt i prioriteringsmeldingen, ikke et eget kriterium. Alvorlighed i metodevurderinger skal beregnes som absolut prognosetab. Absolut prognosetab beskriver, hvor mange gode fremtidige leveår patienter i gennemsnit kan forvente at miste som følge af sygdommen, det vil sige fremtidig helsetop. Absolut prognosetab til brug i metodevurderinger måles i antal tabte gode leveår for patientgruppen, givet dagens standardbehandling og sammenlignet med befolkningen i samme aldersgruppe uden sygdommen. Alle gode leveår skal tælle likt, og et tabt leveår skal tælle likt uafhængig af, om tabet skyldes nedsat livskvalitet over tid eller reduceret livslængde. Når en beslutning om at indføre en metode er fattet for en patientgruppe, skal alle patienter, uafhængig af alder, få et tilbud, så længe de opfylder de medicinske kriterierne. Diagnoseneutralitet. Det er alvorlighed, ressource og nytte, som skal være afgørende ved vurdering og eventuel indføring af nye metoder. Ikke ved hvilken diagnose eller diagnosegruppe den nye metoden skal bruges. Neutralitet med hensyn til patientgruppens størrelse. Det betyder, at det i udgangspunktet er samme krav til et rimeligt forhold mellem kostnader og nytte for nye metoder, uafhængig af patientgruppens størrelse. Prioriteringsmeldingen giver føringer for, at det i nogle tilfælde må uddøves skøn. Det gælder i hovedsak følgende. Det kan vurderes lavere krav til dokumentation for tiltag rettet mod små patientgrupper med alvorlig tilstand, hvor det er vanskeligt at gennemføre kontrollerede studier af effekt. Ved vurdering af tiltag rettet mod særskilt små patientgrupper med svært alvorlig tilstand, kan det accepteres højere ressourcebrug end for andre tiltag. Og sidste punkt. For store patientgrupper vil budgetkonsekvenserne kunne være en barriere for indføring af metoden, uanset om der er et godt forhold mellem nytte og ressourcebrug i udgangspunktet. I prioriteringsmeldingen vurderes det, at de samlede budgetkonsekvenser kan blive så store, at det ikke bare er de eksisterende tiltagene, som er mindst kostnadseffektive, som vil blive fortrængt, men også mere kostnadseffektive tiltag vil risikere at blive skjøvet til side, når vi indfører en ny metode med svært store budgetkonsekvenser. Og sidste punkt, den samlede vurdering. Hvordan den samlede vurdering om indføring gøres, påvirkes i betydelig grad af typen af metodevurdering, som er tilgængelig i beslutningsgrundlaget. Guldstandarden, for at sige det sådan, er en kostnad-nytte-analyse, men ofte er der for lite dokumentation til, at den kan gennemføres af Lægemiddelverket. Det er i nogle tilfælde heller ikke nødvendigt, som for eksempel når lægemidler vurderes at være sammenlignbare. Når det findes en robust kostnad-nytte-analyse i sokken,
kan det gøres en tilsvarende god vurdering op mod prioriteringskriterierne. Kostnad-effektbrøken, som er forholdet mellem merkostnaden og mereffekten, opgivet som norske kroner per QALY, vægtes mod sygdommens alvorlighed, som bestemmer betalingsvilligheden. Dette suppleres, når det er relevant, med skønsmæssige vurderinger i henhold til prioriteringsmeldingens føringer. Og her er samme figur som tidligere, som bare viser, at med stigende alvorlighed accepteres også en øget kostnad per kvalitetsjusteret leveår, op til et absolut prognosetab på 20 gode leveår eller mere. Sammenlignbart. Når lægemidler vurderes som sammenlignbare, trænger man ikke en metodevurdering, men kan vurdere prisen på det nye lægemiddel i forhold til prisen på sammenlignbare alternativer. Vurderingen af, om et lægemiddel kan anses som sammenlignbart for flertallet af patienterne, gøres af relevant specialistgruppe i sygehusindkøb. Det gælder som regel lægemidler, som indgår i et eksisterende anbud. Forenklede vurderinger. Stadig flere metodevurderinger er forenklede, som ofte ikke er det, vi egentlig ønsker. Men lægemidler godkendes tidligere nu end før, og med svagere dokumentationsgrundlag. Der er det ofte ikke muligt at gøre en kost-nytte-analyse. Vurderingerne bliver da mere skønsmæssige. Når man ikke kender kostnadseffektiviteten og alvorligheden i sokken, må man basere sig på det, man ved eller antager. Her kan mange momenter indgå i vurderingen, som for eksempel, er der sokker, som ligner, for eksempel med tanke på absolut prognosetab, nytte, kostnadsniveau, lignende. Effekten, hvad ved vi faktisk om effekten ud fra den dokumentation, som findes? Er der klinisk behov for metoden? Altså, er det her noget, klinikerne ønsker at få ind, eller er det noget, de mener, at vi kan være foruden, hvis prisen er for høj? Er det et alternativ til dagens behandling, eller kommer det i tillæg til dagens behandling? Prisen, det kan både være absolut pris for lægemidlet, men også være behandlingskostnaden og være varigheden, som jo også har betydning for budgetkonsekvenserne. Hvad er markedssituationen? Kommer det her i tillæg til mange andre lignende lægemidler? Eller er det noget unikt, hvor vi ikke har noget fra før? Er der for eksempel forventet snarlige patentudløb for lægemidler på det her område? Eller sådan forhold. Har vi nogle vurderinger fra andre lande, vi kan støtte os på eller vise til, som for eksempel kan spare ressourcer på selv at gøre vurderingen her? Er det nødvendigt med en diagnostisk test? I så fald har det en kostnad, eller er det noget, som allerede gøres? Og har vi tilgang på den test? Eller hvis det først er noget, der er på vej ind, når har vi i et fald mulighed for at få testen, så man faktisk kan tage i brug metoden? Og så videre. Dette her er ingen udtømmende liste. Det kan også i denne her sammenhæng være relevant at vurdere, om metoden eventuelt på grund af usikkerhed i dokumentationsgrundlaget har været vurderet og kan være aktuelt for midlertidig indføring. Og der er vi egentlig kommet til afslutningen. Det var det, jeg havde tænkt at sige. Afslutningsvis vil jeg bare minde om, at det er værd at mærke sig, at beslutninger om indføring er kan-beslutninger. Det vil sige, at det er et ja til finansiering, men det er ikke i udgangspunktet en anbefaling om brug. Når ikke andet er specificeret i beslutningerne, er det op til fagmiljøet, hvordan metoden skal passes ind i behandlingstilbuddet inden for rammerne af det, som er besluttet. Beslutninger om ikke at indføre en metode er skal-beslutninger. Det vil sige, at metoden skal ikke bruges og skal ikke finansieres af specialisthelsetjenesten. Tak
for opmærksomheden.